skal de have vide, hvad for en af dem det var. Ja, men det er jo også med sige det. Men det får det. Så er der blevet noget mindre. Der er noget bygninger, der er fjernet. Sådan er det jo. Ikke godt? Ja, tak for det. Ja, vel. Og så alt det jord, sådan her rundt omkring, det er det på, det kan sådan have haft med at gøre. Ja, og en lille sø. Ja. Der er jo sø og alt det der. Over mod træerne her. Det er nu dem ret, vi kigger. Ja. Ja. Så det er sådan noget kopierende af løg noget jo. Ja, det er det da. Ja. Super. Tak. Ja. Ja, velbekomme. Hej. Og den de var og fyre og sådan noget. Ja, det tror jeg. Og de er også ved at lave noget der. Det er lidt så. Det er min. Nej, det var ikke. Som man skal faktisk specielt ud til bagdelen for at se hvor tingene er løsningen at to teknikere tager servicebil og kører til Ulsebæk. En lille fiskerby.
Nå ja.